den rugkasse her, der har stået i Seibæk. Det er den, der har stået i det mindst, der hvor du har den langsomt strømmende vand. Og det er faktisk, det lærer til at være nogle af de bedste forhold. Man kan se her, at yngen her er ved at være svømmende. Og jeg har lukket klappen op, og det er næsten usynligt. Men de har det åbenbart for godt herinde. Helt ned mellem stenene, der ligger de og gemmer sig. Se, her mylder det ned med yngen. Der bliver nok i den her en procent på sådan udnyttelsesgrad på i hvert fald over 90. Det er meget, meget fornægt, at jeg kunne se her. Lige til bunden her, så kan se, der ligger de og gemmer sig nede. Det er myldre hernede.